Jeg hedder Lasse Nibor og er driftleder på Ødemark Gods. Vi driver 1100 hektar og har forskellige sædskifte, hvor vi blandt andet indgår en stor del af vintervede, hvor vi dyrker det til brød. Vi startede sidste år med at prøve at graduere på 4 marker med AdFarm, og da vi endelig kom i gang, så gik det så forrygende, så vi endte med at graduere på alle 12 marker, vi havde. Vi har brugt søg efter på udbytte, så vi har brugt Prins John-metoden, og vi har brugt Robin Hood-metoden, hvor Robin Hood til at starte med for at søge at få det høje udbytte. Så har vi fokuseret i den sidste tildeling, når aktier var helt gennemskrevet og sigte for så høj protein som muligt for at få det til brød, og der har vi brugt Prins John-metoden.